sagt, når han siger sådan lidt op. Godmorgen og velkommen til den her video. Klokken den er nu 08:24, og Mikkel render rundt i baggrunden. Hej, farvel. Og nu er klokken gåtur og klok, fordi Theo er træt. Så planen den er, at vi... Jeg ved ikke, om I kan høre ham. Nej, men planen den er, at vi lige går en tur med ham nu, så han lige kan få lov at falde i søvn. Og så tænker vi går forbi bageren eller andet, køber nogle rundstykker eller noget, fordi Mikkel er fri i dag. Så ja, det bliver dejligt at have en dag hjemme sammen med Mikkel og Theo. Og så skal jeg have sendt nogle praktikansøgninger afsted i dag. Ja, ved du hvad, jeg tror bare, jeg opdaterer, når det her vi er hjemme på god tur, fordi der er ballade og fest og så videre inde i soveværelset. Så lad os smutte ud. Morgenrejse. Igen, og vi fik lige købt noget morgenbrød på vejen, og Theo faldt i søvn, så det var bare super duper. Her, når vi har spist en gang, så tror jeg, at jeg smutter hjem til min mor nemlig, for at få skrevet min ansøgning færdig. Da jeg sådan lidt tænker, at jeg nok lidt bedre kan koncentrere mig, når jeg ikke sådan har Theo omkring mig, som jeg også uundgåeligt kommer til at have lidt fokus på. Så ja, jeg ved ikke helt hvornår, men jeg tænker, at det bliver sådan rimelig snart i hvert fald. Så. Men nu vil vi lige spise og chill, og så er det tid til praktikansøgninger. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg tror hermed, at vi kan konkludere, at vejret ikke ved det. Delen det vel. Men jo, det er nogle timer senere. Hvad er klokken egentlig? Klokken er nu 11:15, og jeg kom faktisk slet ikke over til min mor. Fordi det endte sådan med, at Theo han faktisk virkelig så en lang lur. Så jeg kunne sidde i ro og mag og få skrevet på mine praktikansøgninger. Og nu har jeg det også fået sendt afsted, men jeg har også kontaktet nogle personer til nogle eventuelle brands, bare lige sådan for at høre, om de egentlig tager praktikanter ind, eller hvordan det er ledes. Så godt, det kan være lidt svært, fordi sådan, det er ikke fordi, der som sådan er sådan slået op, hey, vi søger praktikanter, man skal ligesom selv være sådan, hey, er det uden ting hos jer-agtigt. Men jo, nu er det kommet lidt i gang, og jeg føler så selv lidt mindre stress nu, fordi jeg rent faktisk sådan har put myself out there. Men jo, det her vejr, Mikael, det indbyder så ikke rigtigt til så meget, man nok gerne vil vende. Nej, men Mikkel han er lige ved at give Theo grød. Skal vi lige se ham? Theo er med grød over det hele. Du kan ikke finde ud af at spise. Nej, men når han lige har spist op, og vi lige har fået ham skiftet og pakket en pusletaske, så tror jeg, at vi tager ud i centret. Så tror jeg lige, at vi tager ud i centret og får købt en gave, fordi vi skal nemlig til Albas navngivningsfest i morgen. Ja, Theos rigtig gode veninde. Der tror jeg egentlig bare lige, vi vil få hoppet ud, og så må vi lige se, hvad dævlen vi skal have købt til hende. Og så må vi jo se, vi har lidt nogle spændende planer for senere i dag, hvis skæbnen vil, som vi vil, men det er jo ikke sikkert. Så, men ja, stay tuned, fordi det skal nok blive spændende. Anders, du sender julegård. Er det sjovt? Hvor er du dygtig? Nå, så kom vi hjem fra Storcenteret, og vi fik købt en gave til Alba, og så fik jeg så også købt en kjole til mig selv. Jeg havde lidt tøjkris over, jeg ikke helt vidste, hvad jeg ville have på, men jeg har altså købt denne her kjole. Sådan lidt puffy ærmer, og så bliver det sådan bundet med det her bånd. Derover så endte det faktisk også lige med, at vi handlede ind til pirokker. Det er nok en, jeg ved det. Men anyway, så synes jeg bare, det kunne være lidt lækkert for os, fordi det har jeg ikke prøvet at lave før. Men det har Mikkel sådan set heller ikke. Vi havde bare lige sådan haft set. Jeg kan ikke gerne huske, jeg havde set på Instagram en mand, der havde bagt pirokker. Så tænkte jeg, det var da egentlig ikke en helt dum sådan snack lige at have liggende, enten på frost og et køleskab og så videre. Så ja, vi vil egentlig få bagt de der pirokker sådan relativt snart-ish. Vil jeg kigge ud? Ja. Vi rejser. Hvorhen til? Maldives. Vi kigger flybilletter. Regn. Ja.
så er det bestilt. Oh my fucking god. Så er der sket noget spændende. Vi har nemlig booket flybilletter til Maldiverne. Vi er til Maldiverne. Det er mega fedt. På bryllupsrejse. Så må vi se, om hun stadig vil gifte den tid, ellers så har jeg været så fornuftig at købe rejseforsikring. Taber. Nej, men vi har bestilt billetter til, at vi skal afsted marts næste år, så vores tanke er lidt. Og prøv at ærligt sige, hvorfor er der ikke nogen, der har tænkt over det noget før? Skat, hold nu kameraet stille. Men nej, at hvorfor er det, man ikke bestiller en bryllupsrejse på forskud, sådan at man er brun, når man bliver gift? Altså, jeg siger det bare. Du er et geni. Så jo, vi har bestilt billetter til, at vi skal stå, det den 14. Ja. Hvad har du styr på det? Der, ja. Der gjorde det. Sådan noget af den stil. I en uge. 14 til 21. Ja. Juppi! Så blev vores pirokker, hedder det pirokker eller pirokker? Jeg ved det stadigvæk ikke. Pirogi. Så blev vores pirogi. Pirokker. Det blev vores pirokker endelig færdig, og det tog da godt nok en krig. Men det var også fordi, at vi gik i gang med at putte TV klokken 5:30 eller sådan noget. Og det synes han sgu ikke lige, så jeg tror faktisk altid, at først han sov sådan klokken 8:30 eller sådan noget. Så det var en lang og sej kamp oveni, vi prøvede at lave pirokker, så det blev lidt langsomt lidt til sidst. Men vi sidder og nyder lidt vin og fejrer. Skat, kom og sige hej. Det kan jeg ikke holde gerne. Nej, vi sidder og drikker lidt vin og lige fejrer, at vi har bestilt flybilletter til vores bryllupsrejse. Så nu er det ligesom på plads. Vi skal afsted der, og ja, så er næste step jo sådan, at vi skal begynde at kigge på hoteller. Men der er jo ikke noget, der haster, der er lang tid til. Men anyway, så var det jo nok en idé for denne her video. Og igen, tusind tak, hvis I har set med så langt. Hey, prøv jeg har glemt at sige. Jeg fik jo endelig hentet min ring. Se lige, hvor smuk det er. Så det er fedt. Så nu kan jeg endelig, når folk er sådan, må jeg vise mig ringen, vise mig ringen. Så kan jeg endelig være sådan, okay, her er den. Det har været lidt antiklimaks, når jeg må sige, at den havde jeg sgu ikke lige på mig. Nej, men tak, fordi I har set med hertil, hvis I har det selvfølgelig. Og så ses vi jo ellers bare i min næste video. Husk at abonnere, like videoen, og ja, kæmpe mys til jer. Vi ses. Hej hej.